Velkommen til Dambo og Emil redder verden. Programmet, hvor vi redder verden hver dag. Og vi har fået nogle kommentarer. Stefan Ekkeberg, 7 mutual friends. Jeg ønsker mig en træhule i mit træ. Det kan vi altid lave, ikke? Gammel kending, Jack Kleist. Jeg mangler et løbehjul. Et løbehjul den her gang. Ja. Men sidst der havde han jo smidt pallecyklen fra sig. Ja. Han havde drukket sig pissefuld, og så havde han smidt mesterværket foran kvindernes hjem, ikke? Og nu vil han have et løbehjul. Det synes jeg faktisk er lidt frækt. Så der er en Jakob Jensen. Jeg mangler noget, der minder mig om DK, når jeg flytter til Skotland om 4 måneder. Hvad tænker du? Jeg tænker et godt måltid og højt humør. Death Forest. Vi skal ud og ligesom spørge danskerne om, hvad de mener er danskt. Og til det har jeg fået en lille hemmelig våben her. En ja-hat, en tænkehat. Får man den på, jamen så kan man svare direkte. Ja, hvad kan man sige? Bubber? Nå, bajer måske ikke. Hvad mener du er rigtig dansk? Det er Christiania-cyklen. Og Ja. det er Emil her fra Dambo og Emil redder verden. Hvor sejt, mand. Hvad så? Jamen, du rød bonusrunden. Det lyder lækkert. Det er noget med, at du skal have en sviptur til Skotland. En eller anden lille aggregat, du kan tage med dig, så du aldrig sådan ligesom glemmer det danske. Det lyder super fedt, mand. Ja, og hvad foretager du der i dag? Det lyder uhyre interessant. Har du mulighed for at stikke forbi vores trækontor lidt senere? Det kunne jeg godt. Emil, det jeg forestiller mig, ikke? Her har vi Danmark. Dannebrogsflag. Det er rigtig kendt i Danmark, ikke? Der sidder ølbongen. Ja. Ikke? Lån med lån. Ned i her. Ja. Hvad siger du? Det lyder som en genial plan. Lad os gøre det. Vi redder verden. Det er jo Men sådan er det, når der er fart over feltet, og det er der jo her i Bæksen. Vi kører Dambo. Går over historien, det her. Så for satan. Jakob lige ringet og sagt, at han er på vej. Jeg har loadet monsteret med en sixpack, så er det bare at vende. Du er klar? Ja, Jeg er super klar. lad os redde verden. 3, 2, 1. Nej. Fuck, hvor er det fedt, mand. Sådan en fin lille indlæg. Øllen løber hernede. Jeg bare hånden for. Ja, den er, hvad hedder det, vi har tænkt over det. Jeg tænker, jeg er lidt fedt, bare. Der er Stamas. 3, 2, 1. Der var lige En stolt i at skønne der. Man bliver ikke stolt af at være dansker. Tak for det. tak, fordi du vil være med. Så Jakob, prøv at kigge her. Ja. Så gør du bare sådan her. Så du skal flyve det. Jack Kleist skriver, jeg mangler en cykel. Pil op, pil op. Joachim Langestrand, halmhat, ude køkken med jetmotor og affaldsrampe til bobsleder. Ja. Han har set for mange film, tror jeg. Jeg siger, vi tager cyklen. Vi tager cyklen. Vi redder verden.